Som I kan se, så sker der rigtig meget herude i Søvang lige nu. Og det hele faktisk kommer til at ligne et rum, og væggene kommer til at ligne vægge. Lige nu er vi i fuld gang med at sætte fibergips op. Og fibergips, det er sådan noget, som det der står her. Og jeg må indrømme, at jeg anede ikke, hvad forskellen var på fibergips og almindelig gips, før vi gik i gang med at bygge den. Det ved jeg nu. Anders har valgt, at vi skal bruge fibergips, fordi at det er et materiale, der kun skal være et lag af, i stedet for det normale gips, hvor det skal være to lag. Og så er det nemmere at hænge ting op, det vil sige, at når vi engang skal til at sætte en masse billeder op og alt det der, som vi skal, så skal der ikke først en ravplugs i. Ulempen er selvfølgelig, at det er tungere og lidt mere besværligt at arbejde med. Og så er det selvfølgelig også lidt dyrere. Men man kan sige, det er dyrere, men der skal kun være et lag. Nu har vi i hvert fald valgt det, og der var fordele og ulemper ved alt. Jeg tror, vi bliver glade for det her. Og jeg begynder at kunne forestille mig, at der skal farver på højden.